Jeg har læst Aminas breve, og jeg vil gerne perspektivere bogens temaer til de emner, vi har læst i dansk i de første par uger. Og jeg vil sige, at det er identitet. Da Janus i starten ikke har den store identitet, da han har fået fortalt, hvem han skulle være på den lukkede afdeling. Da han så kommer ud i hverdagen, bliver han lige pludselig til en helt anden person. Selvom bogen primært handler om, at han skal finde Amina, så kører der hele tiden et sidespor om, hvor Janus han prøver at finde sig selv. Som i sidste ender med, at han bliver til den gamle Janus igen, da han på grund af hans sygdom ikke kan kapere at være sig selv i den virkelige verden. Janus har cirka sådan 2 sider uden for den lukkede afdeling. Han er enten meget stille, eller så er han meget aggressiv. Han er sammen med for eksempel Anna, er han meget normal, der er han faktisk tæt på næsten at være kureret, fordi han ikke tænker over, at han skal finde Amina. Han tænker bare på at være sig selv i øjeblikket. Jeg tror, at forfatteren prøver at lære os, at man ikke skal tage nogle ting for givet. Altså, der er nogen, der har det meget værre end os. Men også, at man skal kæmpe for, hvad man gerne vil opnå i livet. Janus, han kæmpede en kamp for at opnå hans mål om at finde Amina. Det er godt nok ikke den måde, man skal gøre det på, for man skal kæmpe med vold. Men jeg tror bare, at forfatteren virkelig har overdrevet det så meget for at vise os, at hvis man virkelig kæmper for, hvad man gerne vil, så kan man også godt opnå det. Og det tror jeg, at er mening, altså at det han gerne vil have os til at forstå med den her bog. Jeg kunne faktisk meget godt lide den her bog. Jeg synes, at handlingen var hang rigtig godt sammen, og den gav os et indblik i, hvordan en skizofren har det, og hvor hårdt livet nogle gange kan være for dem, som ikke er helt normale, altså har brug for hjælp for at komme igennem hverdagen. Og det kunne jeg rigtig godt lide ved den her bog. Jeg synes, den var sådan lidt langtrukken i starten, men da man sådan kom ind i handlingen, så synes jeg, at det gav meget god mening. Jeg synes også, den viser temaet rigtig godt, om at Janus han gennemgår forskellige identiteter i forhold til, hvilke nogle miljøer han er i. Og det synes jeg også, at bogen den viser rigtig godt, at nogen ændrer sig, som Janus ændrer sig, alt efter hvilket miljø han er i. Så han er en meget hård type i de hårde miljøer, men når han er sammen med for eksempel Anna, så er han den stille og rolige og helt normale person, som er helt nede på jorden. Jeg fik selv rigtig meget ud af at læse den her bog. Jeg synes, den virkelig gav et godt indblik i, hvordan nogle mennesker har det, og hvor hårdt det kan være at være i den dårlige ende af samfundet, altså dem, der har brug for hjælp for at komme igennem hverdagen. Og det synes jeg har lært rigtig meget af. Jeg synes også, at jeg har lært, at man skulle virkelig kæmpe for, hvad man gerne vil opnå. Altså som Janus, som gerne vil have Amina, og have, at hun har det godt. Og prøver virkelig at kæmpe for at finde hende. Det synes jeg virkelig, man lærte rigtig meget af. Fordi at det kan man bruge i hverdagen. Altså hvis man gerne vil opnå noget, så skal man virkelig kæmpe for det. Fordi ellers så kan man lige så godt opgive, fordi at så vil man det ikke 100%. Og det synes jeg, at man fik rigtig meget ud af.